Har du brug for hjælp til et bedre overblik over din organisation? Så har vi løsning til dig. Ofte er der mange systemer at holde styr på, såsom medlemssystemer, økonomisystemer og diverse kommunikationsplatforme og sociale medier. Vil det ikke være rart at have samlet det hele på et og samme sted? Det er præcis, hvad vi kan gøre med Mem2Web. Virker det som en løsning, der kunne være interessant for dig? Mem2Web er tilgængelig, så snart du har internetforbindelse på din telefon, tablet eller computer. Er dine medlemmers data en stor rodebunke? Endelig er det muligt at administrere dine medlemmers data centralt. Del nyheder, events, have debatter og del filer i blot et miljø. Det er endda muligt at lave egne felter til indsamling af netop de data, som du har brug for. Der vil også være mulighed for, at dine medlemmer kan administrere andre grupper, så du i en større organisation kan holde overblikket, samtidig med at administratorer på forskellige niveauer kan holde styr på de forskellige undergrupper. Aldrig har det været nemmere for dig eller dine administratorer at kommunikere jeres budskaber. Mem2Web understøtter sms- og e-mailudsendelse, eksport af datalister og meget mere. Samtidig er det muligt med Mem2Web en gang for alle at få styr på det kæmpe administrative arbejde, det er at holde dine Facebook-grupper up to date. Opdaterer du en topniveau-gruppe i Mem2Web, er det muligt at få opslag, beskeder og nyheder nedarvet til dine andre grupper. Eller simplere fortalt, Mem2Web synkroniserer med Facebook og omvendt. Så er systemet hovedsageligt bygget på tanker om medlemshåndtering? Nej. Det er nemt for dine kunder og medlemmer at tilgå systemet, når blot de har internetadgang. De kan tilmelde sig events eller betale deres kontingent eller få andre ydelser. Du kan også sende manuel opkrævning ud på tværs af alle systemer, eller blot til enkelte grupper eller enkelte medlemmer. Det er også muligt at sende fakturer ud via e-mail med blot få klik. Så vi kan løfte administration, kommunikation og økonomi. Men hvad med support af systemet, og hvad koster det? Vi vedligeholder systemet løbende, opdaterer og kommer med nye funktioner til vores kunder hos Mem2Web. Samtidig er der dansk support, hvis der skulle opstå problemer. Prisen af systemet afhænger af, hvordan du sætter din Mem2Web-pakke sammen, og hvor mange brugere der er i din organisation. Kig forbi vores side og prøv at sætte den pakke sammen, der passer præcis til dig. Har du lyst til at prøve Mem2Web? Prøv Mem2Web og få de mange fordele ved systemet allerede i dag. Besøg os på nettet, ring eller send en mail og hør om, hvordan vi kan hjælpe dig.